Og ja, hvis min stemme den igen lyder sådan lidt sjov og lidt spøjs, så er det fordi, at jeg endnu en gang er blevet pillet af en forkølelse. Så hoster jeg og hakker jeg og ja, sådan lidt af hvert, så ja, der er ikke så meget at gøre ved det lige nu, tror jeg. Andet end, vi må bare stadigvæk prøve at se, om vi kan få det bedste ud af det. Det der, det er jo helt... det er perfekt. Nå, vi skal også prøve nogle ting. Lad os se. Der. Og så gør vi sådan her. Masser af infanteri. Masser. Fordi vi skal overvære nogle forkoder. Hvad er den der amerikaner egentlig tænkt sig? Går du den vej, eller hvad gør du? Gør du det? Det vil jeg ikke håbe, fordi at... Afsted med jer.